efter at de blev udsat for vold og overgreb af deres plejefar. De mener, at kommunen lukkede øjnene for advarsler og indberetninger. De tre søstre er i dag i 20'erne. Sagen begyndte i Østerlandsret i dag, og ifølge deres advokat, Mads Prøger Pramming, kan den få afgørende betydning for andre misbrugssager. Der er også repræsentanter til stede fra Institut for Menneskerettigheder og Kommunernes Landsforening. Det var i 90'erne, at søstrenes palæstinensiske forældre flyttede til Danmark. Pigerne blev placeret hos en plejefamilie i 1999, da faren havde slået moren ihjel. Og vejret i eftermiddag mest skyet. Der kommer regn fra sydvest omkring 8 grader og svag til jævn vind fra syd og sydvest. Du er radiovisen med Knud Nemdal. Du lytter til nyhedskanalen på DAB.
Ooh.